Her sidder jeg med 5 slags havtasker. Det er dem, du lige nu kan købe i Swimouts butik på shop.swimout.dk. Du kan købe en H2O-havtaske, hvor du kan putte din drikkedunk i, og have din telefon spændt godt fast, hvis du vil have den med dine bilnøgler i en vandtæt pose, for der er ikke noget vandtæt rum i H2O-tasken. Den er lavet af PVC, så den ligner lavet det samme materiale som den her. Den her, det her det er størrelse large, og det her det er størrelse M, og den er fra sidste år. Den her, så godt se, den har en anden valentin. Og så har den, er den også lidt blegere i farven. Og de nye, de har en anden ventil, der er man nødt til at, der er ikke nogen kugle i, som kan holde luften inde. Så der skal man dreje den, mens man puster det sidste, lige giver det sidste, for at få den pustet helt op. Vi kan se forskellen på størrelse M og størrelse L. Jeg synes, størrelse M er bedst til folk, der vejer under 50 kilo. Jeg synes ikke, der er opdrift nok i den, til jeg kan hvile på den. Men det er jo en smagsag. Den her, synes jeg absolut, er den bedste størrelse. Så er der dem, der er lavet TPU. Det er lidt stærkere materiale, men det er det samme. Størrelserne findes en stor og en lille, hedder størrelse L, størrelse M. Så skal man være ekstra påpasselig, når man lukker det vandtætte rum, fordi TPU'en er en lille smule stivere og lidt tykkere. Det er sådan lidt mere lækkert at røre ved at se på måske TPU, og så er det lidt mere holdbart. Så skal I lige huske at skrive navn på havtasken, fordi de ligner altså hinanden derude, også når I kommer op på stranden. Så husk at skrive, lav et eller andet mærke, så du kan genkende din havtaske, hvis I skulle få viklet nogen sammen ude på stranden. God svømning!